Christina, du er syg. Kom nu med hjem, så jeg har en chance for at passe på dig. Nej. Ja, så må du jo komme, når du ligger i rendestenen. Vores næste gæst fortæller i sin selvbiografiske bestseller, at hun blev beskyldt for sin mors brystkræft, ligesom al anden ulykke i en voldsom opvækst med en mor, der ikke elskede hende. Damer og herrer, tag godt imod Leonora! Tak. Nej. Hvad er det? Ej, det er en lort. Menneskelort. Det kører ud fra. Man kan da tydeligt se, hvor hun har sit smukke ydre fra. Christina og jeg ligner ikke hinanden. Datteren har ikke fået for Skovs slank figur med, så hun er blevet meget pæn. For Skov har læst et eller andet sted, at cancer er en psykisk betinget lidelse. Så hun mener, det er min skyld? Det er da ikke noget, hun mener. Det er da noget, hun har læst. Altså, det var jo hende, der afskrev mig. Hun afskrev dig ikke. Hun kom ned og hentede dig lige så snart du begyndte at opføre dig unormalt. Din morfar, han var også psykisk ustabil. Det er noget, der ligger i generne i æblet. Det falder ikke langt fra stammen. Prøv at høre, hvis der er nogen her, der kunne, så er det hende. Hvad er det, vi har gjort, der får dig til at være så ond i munden? Vi har gjort alting for dig. Du ydmyger os. Du gør os fuldstændig til grin. Du er så egoistisk. Det er næsten ikke til at holde ud. Leonora, det er jo nogle ret voldsomme ting, som din far han melder ud lige nu. Hvordan får det dig til at føle? Jamen, jeg... Hvem kan du bedst lide, mig eller mor? Det kan være svært at svare på. Mor har jeg jo selv valgt. Der har jeg ikke selv valgt. Men hvis du er rigtig dygtig, så kan du en dag blive lige så god som mor. Når jeg bliver en stor pige, så vil jeg giftes med farmand, for farmand er så